Er I klar? Okay. Hej, jeg er Glenn Keen, instruktør på Netflix' nye animerede film Til Månen og Tilbage. Og jeg er glad for, at alle I hjemmetegnere er med mig i dag. Da jeg var barn, var det bedste, vi vidste, at tegne. Vi kunne opfinde noget. Jeg ville tegne en tegning for at få papiret til at forsvinde. Sikke en fantastisk verden, du har foran dig. Til alle jer, der tegner sammen med mig. I kan bruge elektronik eller et stykke papir og tuscher. Jeg bruger en Microsoft Surface Studio 2. Er I klar til at tegne? Hej, Feifei. Goddag. Nå, lad os tegne Feifei. Når vi animerer, er vores former ret enkle former. Og Feifeis ansigt har egentlig en ret enkel ansigtsform. Måske lidt ligesom en pære vendt på hovedet. Bredere på toppen, og så smallere, når vi når herned til hendes hage. Og hendes øjne har den her vidunderlige flade del i bunden og en kurve. Men der er en intensitet over Feifei. Så hendes øjenbryn, dem giver vi en snært af målrettighed. Feifei kigger opad i den retning, hun gerne vil. Vi tegner altid det, som karakteren tænker. Så Feifei, hun tænker på at rejse til månen. Derfor kigger hun op. Feifeis hår er meget vigtigt. Det blev ligesom en smule vildt, da hun klippede det. Så der er alle de her små, spidse ender. Og så er der de her lange dele af håret, som går lige ned. Og så den bagerste del, som plejede at være meget lang, da hun klippede det, var det næsten ligesom en lille eksplosion. Karakterer skal være nemme at identificere, så man for eksempel straks kan genkende sin yndlingskarakteres frisyre. Og sådan er det med Feifei. Det definerer, hvem de er. Feifei har brune øjne. Hendes hår er sort. Giv det lidt mørk farve. Bare så det føles lidt mere som Feifei. Men det giver dig lidt en fornemmelse af Feifei. Og hendes trøje er sådan en grønlig, tyrkisagtig farve, som den her. Så det her er Feifei. Og man skal skabe karakterer, som man gerne vil tilbringe tid med. Og der skal være harmoni i deres ansigt. Alle de her forskellige elementer i Feifeis ansigt føles som hende, når de placeres med den helt rigtige afstand. Okay, lad os tegne nogle lunarianere. Da Feifei kommer til månen, så møder hun en meget usædvanlig ven ved navn Gobi. Hej, jeg hedder Gobi. Hvad hedder du? Gobi er ligesom alle lunarianere. De lyser indefra og ud. Så de er på en måde lidt ligesom vingummibamser. Og nu springer Gobi ned fra en af klipperne på månen. Og hans skuldre er oppe. Han har de her små, små arme. Og hans hoved er ret stort og rundt. Og han har den her næse og et smil, som går opad. Sådan her. Og hans øjne er lidt ligesom en oval. Og han har de her skæl, som gerne vil stå op her. Og man kan se hans kind. Og når han åbner munden, så kommer hans tunge ud. Og det er den her store, lange tunge. Og så er hans anden arm måske også op. Sådan her. Vi kan kun se en del af hans hånd stikke ud der. Hans kind stikker ud. Og så løber Gobisen nærmest i luften. Han har ret små fødder. Hvis man kunne røre ved ham, så ville han føles lidt ligesom en vingummibamse. Og han skal have den her store hale. Nå, lad os så prøve at farvelægge ham. Sådan en limegrøn. Han lyser op indefra. Så der er sådan et lys over ham. Gobi er... Han er en entertainer. Han elsker at synge. Bedste venner. For evigt. For evigt. Chika. Han er evigt glad. Hans mål er at hjælpe folk. Han bevæger sig med sådan en lidt hoppende stil. Alt ved Gobi afspejler et positivt syn på livet.
Der blev vi godt nok rystet sammen. Føler du dig tæt på mig? Jeg føler mig tættere på dig. Jeg synes, det er fantastisk. Skal vi ikke prøve at tegne monetterne? Monetterne bliver de letteste at tegne, fordi de mere eller mindre er cirkler. Og alle kan tegne en cirkel. De er dansende månekager, som elsker at danse rundt med tjanger. Tænk på dem som sådan en stor cirkel. En cirkel, som hælder en lille smule til siden. Så det er lidt ligesom en oval, som et æg. Hver eneste af monetterne har et ansigt i midten. Og de er meget glade, så man kan tegne deres øjne. Og de, når de danser, er deres arme op i luften. Og de er en lille smule tyndere i starten, der hvor armene begynder. Og så bliver de bredere op mod enden. De har knæ, og så har de sådan nogle små sådan højhælede sko. Så månekagerne har sådan nogle små ringe på sig. Så kan man gøre det igen, og jeg laver en lille streg under hver af dem, sådan her. Og så har de det her vidunderlige lille design, som også fortsætter hele vejen rundt om dem. De her monetter, når de danser, så lyser de også, ligesom alt andet i Lunaria. Nå, nu synes jeg, at vi skal give den en lille smule farve på. Vi lader dem ligesom lyse indenfra ved at lade den del være lys lige der. Når du gerne vil opfinde en karakter, noget som ingen har set før, så ender du altid med at bruge former, som du kan se i verden omkring dig. Monetterne minder en lille smule om hjulene på en bil. Og når man ser hjulene på en bil dreje, så er de lidt ligesom monetterne. Man ser dem fra siden. Næste gang du går ud til din bil, så kig på dem fra en vinkel, og så kan du forestille dig, at det er monetterne. Studer tingene omkring dig, og så vil du finde de former, som kan inspirere til idéer, til nye karakterer, som du kan opfinde. Lige meget om du bruger en tegneblok eller noget elektronisk, som Microsoft Surface, så er det vigtigste, at du ikke må holde op med at tegne. Tegn hver dag. Det er den bedste måde at vokse som kunstner. Og tag din fantasi til en ny højde. Gør det, du ikke troede var muligt.